talerlisten og sige et par ord om det, man brænder for. Eller bare rose en politisk modstander. Det må man også gerne. Det her det er jo Folkets talerstol, og jeg hedder Sebastian Dorset og er konferencier eller ordstyrer. Og jeg har en trussel fra start, nemlig hvis der ikke er nogen talere, der vil udfylde talerrækken, så vil jeg læse op af det strålende værk, som er Gades Lille Leksikon fra 1988. Ja, så kan man blive beriget på den måde. Det er jo et oplysningsmøde, vi er på, så hvis der ikke er nogen, der vil sige noget, så læser jeg altså op. Det slipper jeg for indtil videre. Vi har nemlig en række talere allerede klar. Den første kommer fra Ungdomsskoleforeningen af Anne-Sophie, og vi taler om under emnet samtale og bygger bro. Så giv det støjen til Anne-Sophie. Ja. 60'erne, den forbinder vi normalt med ungdomsoprøret og de glade 60'ere. I 70'erne, der var mine forældre flower power, frisind og disco. Og i 80'erne, det var krisegenerationen, generation punk og oprørsgenerationen. Men hvad vil vi egentlig huske min generation for? Netop det spørgsmål, det kommer formanden for Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, Alexander Grant, med sit bud på i artiklen Generation Præstation, som blev bragt i Politikken. I artiklen, der fremstiller han også unge som en generation, som stiller så store krav til os selv, at vi i virkeligheden ikke længere er i stand til selv at leve op til. Men er vi i virkeligheden sådan? Ligger vi os ned og græder, i stedet for at se de krav og de forventninger, der bliver stillet til os, som en udfordring og et tegn på, at vi i virkeligheden kan noget? Forventninger, de kommer ikke ud uden ingenting, og der skal være nogle voksne, der tror på os, før de stiller nogle krav. Du vil aldrig gå hen til en pige og sige, at du tror på, at hun kan få 12, hvis du ved, at realiteten er, at hun ligger tættere på et 4-tal. Generation Præstation skal derfor ses med øjnene rettet mod alle dem, der ikke kan, og alle dem, der falder igennem. Alle dem, der ikke vinder i X-Factor, og alle dem, der har ondt i sjælen. Og så synes jeg nemt, det kan lyde, når jeg som ung hører på de fordomme, der er om os. Sandheden er blot, at vi ikke alle sammen har et behov for at være med i X-Factor. Vi er ikke alle sammen besatte af at være de bedste, og vi er ikke alle sammen skabt til at stå på en scene. Sammen med 2 andre medlemmer af Hedensted Ungeråd, der var jeg i efteråret med på Ungdomsskoleforeningens konference Omvej eller Genvej i København. Det var en konference, som satte skarpt på, at det eneste tegn på intelligens, det ikke nødvendigvis er en hue på hovedet, og at den lige vej igennem uddannelsessystemet ikke nødvendigvis er den bedste. Ja. Og specielt fra Ungdomsskoleforeningens side, Ungeråd og Ungdomsforeningers side, bliver der gjort et kæmpe stort stykke arbejde for at vise, at den eneste vej igennem systemet ikke kun er at tage en gymnasial uddannelse. Det man kan sige om os unge, det er altså, at vi vil klare os her i livet, og vi vil gøre det bedste vi kan. Og på den måde er vores generation hverken anderledes end 60'er, 70'er eller 80'er generationen. Alle mennesker stræber efter at opfylde de mål, de har sat sig. Og mit mål så er at grave et hul i jorden, eller få 12 i gennemsnit, det er egentlig underordnet. Jeg kan undre mig over, om Generation Præstation i virkeligheden er skabt af forældrene. Enhver forælder vil deres børn det bedste, det er klart. Men når man som forældre velment fjerner de forhindringer, der er for børnene, bliver det problematisk. Hvem samlede egentlig på dyrekort? Var det forældrene, eller var det børnene? Vi bliver kun til en curling-generation, hvis vores forældre gør os til det. Hvis jeg kigger positivt på Generation Præstation, i stedet for at fokusere på alt det negative, på fejlene, på hvad der ikke lykkes, så synes jeg, at alt peger i retning af, at vi vil noget. Vi kan noget, men alligevel så kender vi vores begrænsninger. Flere og flere unge bliver medlem af ungdomspolitiske partier. Flere og flere unge bliver medlem af ungdomspolitiske partier, karaktergennemsnittet stiger, og der bliver gjort en enorm indsats for at vise, at der er andre veje gennem systemet end bare den direkte. Men alligevel, så kan vi ikke være blind for, at der også er nogen, der falder igennem, og mange af dem falder dybt igennem. Der er nogle unge, som føler, at som objekter på et samlebånd, der kører alt for hurtigt til, at de kan nå at sætte foden i. Og der skal vi naturligvis være klar til at sætte ind. Og det synes jeg netop, at konferencer som den, jeg var deltagende på i efteråret, viste, at der er andre veje igennem. Den anden dag, der læste jeg en artikel i en avis, som handlede om, hvorfor det er helt moralsk forkasteligt, når det er unge, tynde piger, der bliver fremstillet på forsiden af damebladene. Efterfølgende, der sad jeg tilbage med en fornemmelse af, at det er helt forkert at fremstille os unge som sådan en homogen gruppe, der alle sammen er så let påvirkelige, at vi direkte efter at have læst en artikel føler, at vi må være ligesom dem. I artiklen manglede der altså en tro på, at vi som unge godt selv kan definere, hvem vi har lyst til at sammenligne os med, og på hvilke punkter vi gerne vil sammenlignes.
Måske er man god til at spille fodbold og sammenligner sig derfor med en god fodboldspiller. Man er en god elev, eller man er god til at spille kort. Det er lidt underordnet. Men vi er i stand til at erkende, at vi ikke er gode til alt. Når man snakker om generation præstation, ser man altså på os unge som en samlet gruppe. Men det er vi slet ikke. Sandheden er, at det ikke er sort og hvidt, men alle regnbuens farver. Og de fleste kan skelner og er gode nok til at kunne se, at der er forskel på, hvad der er godt og hvad der ikke er. Så måske er vi i virkeligheden generation præstation. Måske er jeg en del af generation præstation. Vi engagerer os i samfundet, men forventningerne viser alligevel, at vi også kender vores begrænsninger. Generation præstation kan, hvad vi vil. Og måske handler det i virkeligheden om bare at erkende, at det også indebærer et valg. Det indebærer et valg af, hvad vi vil. For når vi taler om os unge som en samlet gruppe, som både vil ligne modellerne, have 12,6 i snit for at komme ind på CBS, og være dem, der passerer bedst i PISA-undersøgelser, så tror jeg, det er klart, at man sætter det i lys. Derfor synes jeg, at det vi mangler, det er at få en erkendelse af, at vi ikke kan være de bedste til alt. Og hvis vi gør det, så bliver det også nemmere for dem, der ikke nødvendigvis er indrettet til skolebænken, og føler, at deres kvalifikationer også er nødvendige. Og netop de her erfaringer og kvalifikationer, dem skal vi derfor også erkende, at vi ikke kun kan bruge individuelt. Når jeg står her i dag, så er det på baggrund, så er det derfor heller ikke kun på min egen vegne som individualist, men det er på baggrund af hele Hedensted Ungeråd. Og netop de her ungeråd, de laver et forum, hvor man kan være med, hvor man får mulighed for at engagere sig og blive en del af samfundet. På den måde, så kan vi være med til at definere, hvad det er for en generation, vi har lyst til at være. Om vi skal være generation, præstation, eller hvad vi skal være. Yes. Hvis du vil høre mere om unge og deres uddannelse og muligheder, og noget af det, jeg har snakket om her, så bliver der lige om lidt en debat lige i teltet, lige herom bagved, ved Dansk Folkeoplysnings samråds telt, og der vil der blive snakket om emner, der minder om det, jeg har snakket om her. Yes. Tak for ordet. Tusind tak til Anne-Sophie for de kloge ord, og det er jo